Mikkel, kan du huske, om der er en knap, hvor man kan se sig selv? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror kun, man kan ud på toilettet. Hallo, kan I høre mig? Kan I høre mig? Yes, har du også en Vejler K? Ja. Ja, der er K. Hey K. Jeg bærer ham lige over til øen. Hallo. Til øen. Hallo, kan I høre mig? Ja, vi kan godt høre dig. Okay, godt. Jeg bærer dig lige over, så du kan få noget. Hallo, må jeg lige få? Værsgo. Og så tager du det bare på, og så skifter du. Har den på? Der ligger også nogle briller bag dig. Har den på? Ja. Og så kan du bare lige droppe dem, og så kan du tage dem der på. Du kan skifte ud på toilettet bagefter lige med. Og så bare lige droppe dem, og så bare tage den der på. Og så bare droppe den der. Yes, og så går vi. Så har du klippet. Så er vi bare fuldkommen i gang. Og så skal vi lige have røgne smøger. Kom så, gutter. Hallo, mute lige på Så er Discord. der røg. Yes, så er der røg. Ja, tak. Kan I høre mig? Kan du høre mig, Tar? Kan I høre mig? Mhm. Godt. Gutter. Vent for mig. Gutter. Tak. Vent. Jeg skal nok sige til, når I kan køre. Jeg skal nok sige. Fuck. Nej, hvad? Kom så, Mikkel! Nej! Stop me! Altså. Nej! Kør, Tom! Kør! Kør, Tom! Kør! Tom, kør! Jeg bliver smidt ud af bilen hele tiden. Sådan der. Så skal jeg ind på toilettet. Oh shit. Aha. Kør ordentligt den her gang. Okay. Du ved godt, hvad tænderne smøger, ikke også? Mhm. Nej. Kør, for helvede, Tom! Skal jeg lige huske, at jeg har fundet ud af munden nogle gange. Ja. Kom så. Nej, hjælp. Nej. Nej, ikke værdigt. Godt. Lige vent. Skal jeg lige ind? Nej. Gå. Hvis du kaster over. Ja, godt. Så, tak. Og så lukker vi der. Så, hvem kører? Tarp? Jeg har bare været på i sagerne. Så kører jeg også, de er sådan sygt gode. Der skal vi. Yes. Og så tyrer vi bare gennem det. Prøv at se, hvem der er mester til at køre. Ja, det er fint. Tips, yes. Man skal drikke noget. Okay, man kan køre hurtigt. Man kan løbe hurtigere, hvis man ryger. Og man kan løbe større ting, hvis man drikker øl. Det er da godt. Viste du ikke det? Det viste jeg det. Nå ja, kommunikation. Ja. Oh shit. Og I kan godt holde mig. I kan godt høre mig, ikke? Og Tap drejer bare rundt stol.
Er alting okay, K? Eller? Ja, det er helt fint. Jeg skal bare lige... Bare lige i gang igen. Hvis du står, hvad jeg mener. Hvor er det min øl? En øl af. Hold kæft, jeg min øl! go det til at køre. Kom så. Kom så, Billy. Gud, det her lækker. Nå, den ligger på disken, selvfølgelig. Ja, Hallo, så. Kom til. Gør så før. vi er lidt stok. Gør så. Slap af. Vi er lidt stok. Ja, så kommer jeg lige om lidt. Jeg skal bare lige have... Ja, tak. Okay, så skal jeg nok hjælpe med at løfte tingene. Okay. Har vi brug for hjælp? Okay. Så er det lige hen til træet. Og hvor er fjernbetjeningen? Jeg skal komme op. Kom op. Der, og så. Nå. Han har taget lige winchen væk, eller den der ting der derude. Yes, godt. Godt, så. Okay. Og så får mig ind. Yes. Tak. Ja, nej! Okay, nu lægger vi spil altså af. Så hvad er der sket med hjulet? Vent på os. Hallo! Herinde. Jeg har endda mad og det hele. Jeg er så god, altså. Men vi skal også lige... Nu skal I se. Okay, ind hos os. Yes. Chuk. Okay. Little jingle. Okay, what can we do here? Ba-doop-a-doo, ba-doop-a-doo. No, it's no good. Maybe a little more chanty. Oh yeah, that's pretty good. Okay. Oh shit. Oh fuck. I keep the money flipping you so Where I teach you how to achieve absolute calm. Now I know what you're thinking. Austin, what is absolute calm? Austin, why would one want to achieve the absolute calm? Austin, that sounds nice and all, but I have a family to care for. I don't have time for calm. Dear listener, please note that absolute calm will not result in a reduction of productivity, but instead it will increase it. The absolute calm will bring clarity to your mind, shedding the unnecessary burdens of the world, and laser your focus on the only things that matter. But also, what if I'm incapable of achieving this? You can. We all can. It is a gift from the ancient Anunnaki of Nibiru, and as such, the absolute calm is at all times, albeit lost amongst the distractions created for ourselves. But I will achieve it in this 8-part series. Kom så, Bjørn! Hvad vil du, Bjørn? Hvad vil du mig? Jeg tænker nok! Løb på mig! Ja, det tænker jeg nok. Hvem har tæt for engangsgrillen? Og Bjørn? Hvor er du henne, K? Ja, hvor Bjørn? Hvor er du henne? Hvor K? Jeg er lidt langt nede. Jeg var oppe og slås med bjørnen. Hvor er du? Jeg er lige her. Du er det. Nå, nej. Jeg vil dig. Nej!
hjælpe dig med at få den op. Ja, det var måske en god idé. Sæt den fast. Okay. Shiny tab. Yes. Eller Mikkel slap af. Så Mikkel, vi er gode venner, ikke? Hiv winchen. Godt. Sådan, Mikkel. Det er fint. Du kan køre nu. Hvor er winchen? Hvor er den fast? Ja. Den sidder fast. Ja. Jamen, jeg kan ikke få fat i den. Jeg kan ikke få fat i den, Mikkel. Okay, jeg kommer. Nu kører du bare uden mig, men altså... Nej, jeg lover, jeg kører ikke uden dig. Okay, hvad med sådan der. Tarp? Hvor er han henne? Det ved jeg ikke. Det er også lige meget. Tarp! Oh shit, okay. Yes, og så var det den her vej, og så var det Måske den her gad vej. han også ikke. Og så... Tarp! Get in the car. Han har faktisk sagt ret meget i det her game. Nej. Han er lidt depressed. Tarp! Pas på. Oh. Stop lige bilen. Jeg går lige ud og reparerer dækkene. Ja. Så kan jeg se. Ja. Vi sidder lidt stok. Du er ikke særlig god som chauffør, K. Nej, det ved jeg godt. Vi er bedre til at køre end jer. Der er ikke rigtig, hvad du har gjort med det her hjul. Okay. Jeez. Okay, vi skal have... Hvad er det, du har? Jeg vil det. Nej, jeg gider ikke. Okay. Det er så på grund af, at det ikke er den her, jeg skal bruge selvfølgelig. Nej, men jeg er heromme bag. Og nu skifter jeg, så det ikke er front eller rear. Okay, fint. Sådan der. Okay, så kører vi. Skal så ind med så. Jeg skal lige ind med den her. Du ved godt, vi bakker lige nu. Nej, det gør Kan vi vide, hvor tab egentlig er? Så, kom. Så... Yes, det gør jeg. Og du har taget ventil fra? Yep, jeg har. Nå ja, selvfølgelig. Jeg skal lige. Oh shit. Okay. Sådan cozy. Lidt mere. Okay. Det går fint. Den her. I kan ikke tage afsted. I kan ikke tage afsted med mig. Nej. Jeg står heroppe. Nu skal tab. Det er sådan her, man kører. Det er sådan her, man kører tab. Kom, du kan med hjulet ud over lige nu. For fanden. Arrivederci! Måske hoppe ud. Hej. Tab. Nej, Kåre, jeg redder, synes jeg lige nu. Oh shit. Hej gutter. Jeg bungee jumper. For fanden. Hjælp mig. Meget det kostede at bungee jump. 0 kroner. Og det kostede mig en lille bil. Nej. Hjælp mig. Oh shit. Okay, Tab. Du kan få min. Jeg er lidt død. Hvad fanden der så?
En kan lige komme ned og redde mig. Ja. Hvor er du henne? Ja, men jeg ligger død nede på gulvet. Jorden. To the max! Hvordan kan du være død? Ja, min bungee jump snor gik i stykker. Så. Gutter, jeg er oppe i himlen. Bare så I ved det. Han er top. Det kan ikke min. Oh shit. Shit, Mikkel. Oh shit. Hallo Mikkel, du kan se helikopteren, Mikkel. Mikkel, du kan se helikopteren. Mikkel, du kan se helikopteren. Der er egentlig ret meget fredfyldt heroppe. Men nu falder jeg ned, så nu dør. Hallo top, kan du lige revive mig, top? Tak. Hvad fuck har jeg lavet? Nej, top. I slip. Hvor er Mikkel henne? Ja, gutter, så Søs, ned og... hallo, tag nu de der winches af for helvede, de gør så jeg kan køre. Jamen, vi kan jo få dig i liv igen. Kan I slå jer smig til? Ej, top, fuck, du er dum, mand. Vi kan jo ikke komme videre nu. Oh shit. Hvad er der helikopteren? Ja,